jeg har oplevet, at mit design er blevet kopieret. Ja, det har jeg. Det har jeg. Det er ikke noget, der er kommet en sag ud af. Men jeg har oplevet det, og har selvfølgelig også mærket den enorme ærgelse og skuffelse. Kort og mig, jeg hedder Lars Vejen. Jeg er arkitekt, designer, med baggrund i at designe møbler primært og industriel design. Har været arkitekt og designchef i de store arkitektbyråer gennem 18 år, som var det eneste, kan man sige, ligesom job, jeg havde derude, fra jeg blev færdig på skolen. Og så startede jeg mit eget designstudie i 2014, og har siden da drevet det. Jamen, jeg har fulgt med i sagerne omkring kopiering og al den diskussion og de kan man sige, bølger, der har født med sig. Så ja, det sætter helt klart nogle tanker i gang. Det gør det. Og man overvejer selvfølgelig hver gang, hvordan man beskytter sig selv bedst. Og det er jo hele tiden, kan man sige, i balance med også, at man ikke sidder og putter det hele ned i skuffen, fordi så er der jo ikke nogen, der ser det, man laver. Man bliver nødt til selvfølgelig at dele noget af den viden og den værdi, der ligger i det produkt, man skaber, og den idé, man har. Så det er hele tiden fra gang til gang en afvejning i, hvordan man åbner op for posen, og hvordan man beskytter sig selv. Det kan godt være, at der er nogen, der er så store og så velpolstrede, at de automatisk bare smider deres advokater efter. Det er der jo selvfølgelig virksomheder, der gør og kan, og som også er en værdifuld, meget, meget dyr post for dem i forhold til at bevare deres design og deres værdi i virksomheden. Men der er jo også mange andre virksomheder, som er væsentligt mindre, og som slet ikke har, kan man sige, den ressource, der skal til at sende en advokatafdeling efter og indlede et dyrt og langt retsforløb. Så der er man jo, der vil jeg oftest, tror jeg, opleve i hvert fald med kan man sige, de virksomheder, jeg arbejder for, at det er ikke nogen, der vil, de vil ikke have muligheden for at indlede det der lange, tunge, dyre apparat og sætte det i gang. Så på den måde, der er man jo kan man sige, prisgivet som designer, fordi man jo heller ikke selv, altså jeg vil jo heller ikke selv have ressourcerne eller muligheden til at kaste mig ind i sådan et forløb. Det vil i hvert fald være et ekstremt, kan man sige, sårende, kan man sige, skud, hvis man skulle det, fordi det vil kræve så mange ressourcer fra en virksomhed, som i øvrigt bare er, jeg er kun mig selv, det er en enmandsvirksomhed, det vil sige, at der er kun 24 timer i døgnet, hvor man skal både lave det ene og det andet. Jeg føler mig jo beskyttet, kan man sige, langt hen ad vejen ganske godt, fordi man er en del af en tradition i Danmark og i vores del af verden, hvor kan man sige, hvor design og ophavsret jo har været en, og heldigvis også langt hen ad vejen stadig er en naturlig del af den måde, vi gør forretning på. Og det er jo også, dermed vigtigt at sige, at altså hele tanken omkring en ophavsret, hele tanken omkring at have ret til design og en idé, der bliver udviklet til et produkt og en værdi, det er jo ikke noget, der kun kommer mig og min producent, kunden, til gode. Det er jo også noget, der kommer, kan man sige, vores samfund generelt til gode, fordi der ligger en værdi i det, som breder sig ud til andet og mere end bare mit daglige brød. Så hele den model omkring at være beskyttet, fordi man har ligesom bragt ideen til verden og skabt det produkt, det ender med, i samarbejde typisk selvfølgelig med en producent, som jo er et, kan man sige, en vigtig brik i forhold til at få bragt tingene til live. Det er jo helt klart en stærk og en sikker model langt hen ad vejen i forhold til, og at jeg i hvert fald føler mig beskyttet. Man indgår selvfølgelig også et partnerskab, når man laver et samarbejde med en producent, hvor man også dermed automatisk indgår en samarbejdsaftale, hvor man giver hinanden nogle rettigheder, men også nogle krav til, hvordan man skal håndtere en eventuel sag, der måtte komme, altså med en kopiering for eksempel af et produkt. Dem, man arbejder sammen med, er jo også mennesker af kød og blod. Selvom de driver store virksomheder, så er det jo stadig mennesker, som agerer i den verden, vi andre også er en del af. Så det er for mig vigtigt at have et tillidsforhold, og man kan også, altså det er jo klart, når man er en halvgammel rev i branchen, som jeg er, så har man jo selvfølgelig mødt mennesker og mødt, kan man sige, virksomheder, hvor man ikke havde, kan man sige, det tillidsforhold, eller i hvert fald det viste sig hurtigt, at det kunne man ikke få. Og så stopper tingene jo, kan man sige, i hvert fald for mig ganske, ganske automatisk og ret hurtigt, fordi så finder man ud af, at man er på forskellige sider af hegnet, så at sige, ikke? Og finder ud af, at hvis det skal fungere at lave et samarbejde, hvis det skal fungere at lave et produkt sammen, som man begge to efterfølgende skal både være glade for og kunne sælge og kunne leve af, jamen så skal det jo ende med at blive et godt produkt på alle kanter. Det er jo både i forhold til selve produktet, rent fysisk, rent designmæssigt, rent kvalitetsmæssigt,
men jo helt klart også i den forretningsmodel, der ligger i, hvordan man markedsfører og sælger og får produkter til at leve ude i verden.